Hvad så? Hvis I vil høre en sang, så kom an. Jeg kan synge som en rapper, som drikker som en rapper. Bare kom til mig, mit nummer 112, hvad vil du mig? Så kom bare til Kevin. Hvis du vil mig, noget med mig, ej, så kom til Daniel. Han er som en fjord ice. Kevin er en fucking svin. Han drikker for mange bajer. Jeg drikker som en rapper, og hvis du har et problem, så kom til Kevin. Her, jeg sidder lige her ved siden af dig. Hvis du ikke kan, så kom til mig. Du har et problem, så kom til mig, for jeg kan godt løse dine problemer. Hvis du ikke gad at løse mine problemer, så vil jeg tage til Real Madrid og se Ronaldo og alle de andre spillere, så kom og Kaká og Casillas, hvorfor kan de mig? De er min klubhold, de kan ikke en skid. Mine fans er Real Madrid, Barca, de er fucked up. Hvis du ikke kan lide Barca, så Barca, de er fucking gode, de er så gode. Så se den her video. Fuck Kevin. Eller bare skud i sin fucking fjes, ikke? Nej, det er jeg sgu ikke. Hvis du har et problem, så kom til mig. Og hvis du er større, så kom til Kevin her. Jeg er den pæneste af ham der. Han ligner bare Kom her til mig. Hvis du har et problem, så kom til mig. Den er lige hej. Nå, hvad så alle folk? Nu kommer vi tilbage i en ny video. Nu så ham der. Jeg skal have ham væk. Væk med dig, mand. Jeg kan ikke lide ham som en Hvis I har et kæmpe stort problem, så kom til mig eller ham. Er du forstået? Jeg er den bedste her. Nej, det er mig. Han ligner bare Jeg går ældst. Jeg er ældst. Jeg er snart 13. LOL, ja. LOL, ja. 14. Og jeg søger kæreste bare. Ring til mig. Han